Jeg har gået på Jablund Højskole, som ligger ned over den dansk-tyske grænse nede ved Flensborg. Det er en forholdsvis lille højskole, men med et stort internationalt præg. De sidste par år har der kun været et fåtal af danskere, og så ellers en hel masse fra andre lande rundt i verden. Japan var der ved os, Makedonien, Kazakhstan, Rusland, Polen. Det, at den er så lille, det gør, at man kommer helt tæt og nær på de her andre nationer. Og som regel, så er det så også unge mennesker, som står i studiesituationer. Fordi flere af dem har enten taget eller er under en lang videregående uddannelse, mellemlang eller lang videregående uddannelse. Som gør, at man ikke bare socialt, men også fagligt kan gavne en hel masse her i mødet med hinanden. Det der ofte er et problem på de store danske højskoler, det er, at der bliver en hurtig gruppering af mange danske studerende, og så få internationale studerende, som så gør, at man ikke rigtig kan bryde den her integrationsbarriere. Det er ikke noget problem på Jablund, for der kræver det sådan set bare, at man selv lige råber neglene og kommer op af stolen, og så forsøger at indgå i de relationer, der nu er. For der er ikke andre mennesker, så det er op til en selv at søge. Jeg har personligt gavnet rigtig meget. Jeg har fået rigtig meget ud af at have det her miljø hernede fra, som har direkte været min kobling til det studie, jeg selv læser, antropologi. I og med, at jeg har fundet et sted, hvor jeg skal lave det, der hedder feltarbejde, antropologisk feltarbejde, så blev det i Polen. Og vi kender alle sammen godt det at komme til et andet land. Så booker man sig ind på et hotel, så bor man, men man kommer kun til at gå i turistområderne, og synes ikke rigtigt, man kan komme helt nært nok på. Og Jablund, det er simpelthen muligheden for at få de venner og de kontakter rundt i verden, som gør, at man kommer ind under huden på de steder, man besøger.